Ja, hallo? Hallo? Det er din overbo. Jesus, det er overboet. Nej. Hallo? Er du der? Ja. Hvad vil han? Læg på. Det var bare fordi, jeg tænkte, der er åbnet en restaurant. Ja? Ja, jeg synes, du er ret sød. Sød? Altså, det vil jeg godt lige sige, det er jeg ikke. Hvorfor siger du det? Sig, han er sød. Han er sød. Jamen, det er jeg ikke. Hvorfor siger du det? Sig til personen, at du synes, han også er det. Jamen, tak, du er også det. Så det vil jeg gerne. Vil hvad? Nej. Hvad nu? Nej. Var det ikke en invitation? Vi er til grin. Nej. Men du vil ikke med. Nej, da. Sig ja! Nej. Sig ja! Du fortryder. Du fortryder ikke. Det er for meget. Så skal vi også gribe tårnene. Gør det nu. Det bliver frygteligt. Tror det er præst. Ja, det kan jeg faktisk ikke, for jeg skal til München. Nej, du skal ikke! Hvad laver du? München! Ja,